Hej, her er det Noel Christensen fra eReviews.dk, og i dag skal vi unboxe endnu et Synology-produkt, nemlig en DiskStation DS213J. Det er afløseren for 212J'eren, og 13 indikerer så, at det er dette års model, altså en 2013-model. Kassen er, præcis som vi kender det fra Synology, der står lidt omkring de forskellige services, den kan køre. Og på den anden side her er der lidt specs og indhold i kassen. Det bruger vi ikke meget tid på. Vi pakker dyret op og kigger lidt nærmere på, hvad der er inde i. Først og fremmest et strømstik. Selve natsvømmeren her. Og en kasse med tilbehør. Så vi lige skal kigge på tilbehøret først. Så er der en meget lille manual, en CD med driver og manual, netværkskabel og en strømforsyning. Den ser sådan her ud. Så er der selvfølgelig lidt skruer til montering af harddisken. Væk med tilbehøret og frem med selve NAS-søgeren. I forhold til 212J'eren som den afløser, så har den fået Wake on LAN. Den har fået dobbelt hukommelse. 256 havde den gamle model, den har fået 5 ton RAM. Og så har den sådan blevet den væsentligt lettere. Altså selve vægten er blevet formindsket. Sådan her ser den ud. Og på ydersiden, der minder den jo faktisk ret meget om alle de andre Synology NAS-server, vi har kigget på. Der er udluftning her i siden ved logoet. Stor 92 mm blæser her om bagpå. To USB-porte. En Kensington-lås, hvis man vil have den låst fast. Indgang til strømforsyningen. Netværksstikket. Her på fronten, der er ikke nogen stik overhovedet. Der er en tænd- og slukknap. Indikator for LAN af de to disker, der kan sidde i den. Så her, så jeg prøver lige at pakke den op. Så ser den sådan her ud. Der er ikke ret meget mekanik i sådan en, når man lige kigger på den. De to diske, de slides ind her, skrues fast i siderne. Og det er selvfølgelig SATA-disker, den kører med. De bliver så kølt ned af den blæser, der sidder her, som sørger for at holde dem kolde. Og når man så har gjort det, lukker man den her igen. Og man er faktisk kørende. De skruer, der følger med, knalder man lige her, og så har du en fungerende NAS-server. Det var lige en lynhurtig intro til den her nye NAS-server fra Synology, som vi kommer til at anmelde her over den næste tid. Vi glæder os til at se jer på eReviews.dk. Tak fordi I så med.